Jeres Majestæt, mine damer og herrer, jeg har fået lov til at sige lidt om udsmykningen her, men først vil jeg lige udtrykke min store fornøjelse ved at være færdig her efter 2 års intensivt arbejde. Det består jo egentlig af 2 elementer, et udadvendt element og et indadvendt element, som så er forbundet med nogle ordensbånd. Det ene billede er jo et aktivt billede, der handler om en patrulje på vej frem, men det er også en patrulje, der løber i tid og rum. Fra Amalienborg og fra Enevældens København mod Afghanistans samtid. I night vision. Selve billedet er konstrueret, og det vil sige, at det er en ren konstruktion. Der findes altså ikke nogen egentlig begivenhed bag det. Der findes ikke noget fotografi. Og som jeg hele tiden har tænkt det, så skulle det være noget, som den enkelte garder kunne identificere sig med. Og det har været også til dels styrende for, hvad det er for elementer, der indgår i billedet. Så som vagttasken over på det andet maleri, og her alle de uniformer, de kender, plus det terræn, de kender, og så videre. Så der er en hel masse ting og elementer, der griber direkte ind i deres hverdag. Så at få lov at lave noget sådan et sted her, er en fantastisk luksusopgave. Det er ikke abstrakt maleri, men for det første så er jeg lidt af en umulius, så der er noget, man ikke må, så bliver jeg straks interesseret. Det er en spøjs fornemmelse at vide, at der hænger et maleri her, der kommer til at hænge her i de næste mange hundrede år. Ja, du har selv en lillebror, der overvejer, at jeg skal starte livgarden. Så det er da meget fedt, at han så kan sige til hans måske kommende garder, at det er mig, der hænger der. Jeg synes, det er meget godt. Det er jeg glad for at høre. Det er virkelig. Det er jeg glad for at høre. Tak for det.